Vi skal have lagt nogle farver på vores figur. Vi tager den sort pil og vælger hovedet som det første. Går op og åbner for eksempel svartshedsvinduet. Hvis ikke I synes, der er farver nok, så er der adgang til en masse biblioteker oppe i hjørnet her. Der kan man gå ned og sige Open Swatch Library. Og så er der ellers alt, hvad jeg kan begære af forskellige muligheder her. For eksempel webfarverne. Der ser sådan ud. Jeg vælger en eller anden hudfarve. Den der. Så går jeg videre med skægget. Der var det. Jeg suger nu hudfarven op til øret ved at holde I-tasten nede og på den måde få adgang til pipetten. Farven lidt mørkere herovre. På den her måde fortsætter jeg med alle de forskellige elementer på tegningen her. Det vil sige, at jeg gemmer selve glaskublen lidt, fordi den vil jeg lave på en anden måde. Men udover den, så fortsætter jeg ellers bare med alle de enkelte elementer på ugebåden her. Hvis jeg nu vælger alt, hvad der ligger her med den sorte pil, og suger farven deroppe med pipetten, så kunne jeg så bruge den samme teknik til at lave skyggeside, som jeg brugte på mit monster tidligere. Jeg så vælge et objekt ad gangen, og så skal jeg stykker af det med kniven, som ligger herinde bagved. Det kunne for eksempel være mørkere der. Og den her kunne være mørkere der. Og så videre. Jeg tager lige kniven ud ved at trykke på den og køre ud og lande på den sidste bar her. Den ligger lidt langt væk. På den måde kan jeg trække den over og så anbringe den ved siden af tegningen. Det vil gøre det lidt nemmere at få fat i den. Indvejen til den sorte pil, den er V. Så vælger jeg nu alle de her dele, jeg har skåret af med shift-tasten ned. Og nu kommer jeg til at rykke på den. Jeg har den her.
stadigvæk den der. Og så blander jeg en skyggefarve til dem. Nå, jeg fik en for meget med her. Den der. Okay, der er sket en fejl her. Den er ikke blevet skåret rigtigt igennem. Så det skal jeg lige have gjort. Den er stadig ikke skåret rigtigt igennem i forvejen igen. Det næste er at skære tilsvarende områder af på den side, der skal have lys. Jeg gentager processen bare på den anden side her. Har jeg ikke dem alle sammen med nu? Jo, så tager jeg den sorte pil og vælger alle de her emner, jeg har skåret af. Og så går jeg herned og blander en lysere farve. Jeg har så fået for meget med her, kan jeg se. Den har ikke fået skåret rigtig igennem, så jeg laver lige et nyt snit her. Sådan. Det næste er at fjerne alle de sorte streger, men jeg vælger dem alle sammen med den sorte pil her. På nede af selve glaskublen, den vil jeg lige fra ved at trykke på den med shift-tasten nede. Så går jeg herover og trykker på stroke og none. Sådan der. Den sorte streg her, den vil jeg farvelægge på en lidt anden måde. Jeg vil give den noget tykkelse. Jeg går op i window og siger stroke. Så kommer det her lille vindue frem. Der vil jeg gå ind og gøre den noget tykkere. Måske 4 mm. Så vil jeg gå op i objekt og sige path. Outline stroke. Og der vil jeg så gå ind og give den en farve her. Jeg skal også lige have stregen væk fra ansigtet her. Så igen går jeg ned her og siger none.
på stroke. Jeg har ikke fået fat i pupillen, kan jeg se. Den skal have en sort, eller i hvert fald meget mørk fyldform. Sådan der. Det kan også godt være, at han skal have lidt skygge. Så vi tager kniven igen og skærer lidt af. Der. Vælger de to områder og gør dem lidt mørkere her.